Jeg hedder Halvor Markvig. De sidste 10 år har jeg arbejdet som selvstændig marketingkonsulent for små og mellemstore virksomheder, hvor jeg simpelthen har siddet 1 til 2 dage i virksomhederne og været deres interne marketingafdeling. I og med, at jeg har siddet og været hands-on på alle opgaverne, og det er foto, video, hjemmesidedesign, SEO og dataanalyser, annoncebudgetter, grafisk materiale, har jeg fået en meget, meget stor forståelse for, hvordan hele forretningen den fungerer. Og det gør, at jeg benhårdt kan køre en marketingafdeling. Som person er jeg en kæmpe nørd, og alt hvad der har med teknik at gøre, det er mig. Hele mit hus det er automatiseret inden for det, der hedder Home Assistant. Jeg laver rigtig meget 3D-print. Det er funktionel 3D-print, så mangler jeg lige en eller anden dims, der skal bruges et sted, så kan jeg gå i Fusion og designe det, og så få det ud på 3D-printeren. Jeg er også et udpræget familiemenneske, og jeg elsker at sidde og spille brætspil og hygge med familien. Jeg elsker at lave mad til mange mennesker, og det er jo også en del af den her udfordring med at få tingene til at gå op i en højere enhed. Med mig får I en erfaren og kompetent kollega, der har mange års erfaring inden for IT, marketing og projektstyring. Jeg er proaktiv og tager selv action på opgaverne. Og ikke mindst, så får I en kollega, der arbejder ud fra ordene arbejdsglæde, værdighed og venlighed. Jeg håber, jeg har vakt din nysgerrighed, og du er interesseret i at høre mere om, hvad jeg kan gøre for din virksomhed.